Så vi skal ud og se på biler. Der er rigtig mange fede. Også mindre fede. Vi har lige været ud og prøvekøre en. Den kørte faktisk ret godt. Så det kan sgu godt være, det er den, vi bare napper. Nu må vi se. Kommer også an på prisen, ikke? Nu skal jeg jo også have en bil på et tidspunkt. Men jeg stod og kiggede på den her, men den måtte jeg ikke få. Det forstår jeg jo ikke. Men man kan jo heller ikke få alt her i livet. Også selvom det er mors dag. Så